Der er ikke noget mere ensomt i verden end en iværksætter. Der er kun dig selv til at realisere din drøm. Måske I er et par stykker, der drømmer sammen, men det betyder ikke ligefrem, at omverdenen sidder og venter på jeres gyldne idé. Det kan være en udfordring at overbevise familie, venner, banker, leverandører, samarbejdspartnere og ikke mindst kunder om, at I har noget helt særligt kørende. Og den mest afgørende faktor for, om jeres forretningseventyr bliver en succes, er, om I kommer godt fra start. Er du iværksætter i Næstved Kommune, er du dog ikke helt så ensom, som du måske tror. Næstved Erhverv er blandt andet sat i verden for at hjælpe iværksættere som dig godt i gang. Mit navn er Vivi Johansen, og jeg er erhvervskonsulent hos Næstved Erhverv. Jeg arbejder primært med at hjælpe iværksættere. Så er du iværksætter, så gør dig selv den tjeneste og book et møde med mig. Og jeg hjælper dig med alle de ting, som kan virke besværlige, når man skal rulle en virksomhed i gang for første gang. Jeg ved, hvad det drejer sig om, for jeg har nemlig selv været iværksætter. Vi er brugere. Og husk, at det er gratis at få vejledning fra Næstved Erhverv, og de ting, vi taler om, er selvfølgelig fortrolige mellem dig og mig. Book et møde med Vivi, og kom godt i gang med din egen virksomhed. Kontakt Vivi på telefon 55 88 52 19, eller send en mail på vsmaje@næstvederhverv.dk og fortæl, at du gerne vil have vejledning.